blæbukserne bruges med en flanelblæ eller en frotteblæ indeni. De holder fast på blæen ved hjælp af velcroen, og de har et vandtæt indre, der gør, at der ikke kommer noget ud på tøjet. De fås i flere forskellige størrelser, og det er vigtigt, at man vælger den rigtige størrelse, da der er lækagebarriere, som skal passe rigtig godt ned ved benene, så man undgår at få alt muligt ud på tøjet. Der er elastik i ryggen, og man skal huske, inden man lægger buksen til vask, at lukke velcroen til, så det ikke hænger fast i det andet vasketøj. De kan vaske sammen med blæerne ved 40 grader, eller 60 eller 90 grader, og de kan også tørretumles, men vi anbefaler, at man putter dem på en snor.